Ja, godt lavet, gutter. Gør den bred. Kom igen. Det er sådan der, du slår en knapper væk. Kommer. Lykke til. Ja, fint. Linus, hvis det var dit eget, så ville jeg måske acceptere det. Jamen, det er ikke dit eget. En fødselsdagsgave fra min mormor. Så siger hun sådan. Kom, vend op, gutter. Vi står så over. Kom, Nico. Der kommer en lille ryg. Få noget lyd på, Nico. Kom. Ja, kom næste. Kom, Nico. Og der er noget brug for en pause. Kom, så er der ordentligt tempo. Og så en jagt på, så du ikke får. Kom, vend op! Klar for start, drenge! Kom så! Bjørn, igen. Og det er Luke. Ja, det er så fint, Skub til Anton. fremad, gutter! Hvad tager du? Skal lidt længere op. Julius! Godt, Anton. Super. Asger, så får du bare altid ligger bagerst der, så du styrer showet. Det er godt, Julie. God boldomgang, drenge. Chris. Med det samme, når du modtager bolden den i midten. Du er Ja, godt lavet, Syler. Kom næste! Lynhurtigt. Op med hovedet. Du kigger kun der, hvor bolden kommer fra. Der er masser af plads. Atlas ud og pres, Sunet. Bolden start til at komme med. Theo, du skal mere centralt. Vær klar til hjælp, Atlas. Yes, Anton. Godt, Chris. Kom. Jobber, Holder. Virkelig flot. Fortsæt, Anton. Yes, Anton. Super. Igen, Chris. Kom, gutter! Op med hovederne! Ikke? En af mod den, dreng. En af siger, har den. I kan ikke begge to bare tro, den anden har. Så fungerer det sgu ikke. Godt, Chris. Hjælp, Atlas. Ja, kom igen, Atlas. Asger. Igen. Sådan. En tegn. Sådan. Godt, Asger. Ja. Asger, du fortsætter bare lige præcis med det her god positionering. Hele tiden centralt og bagerst, og så er der overblik. Super, Julius. Anton, kan du gøre noget andet? Anton, kan du gøre dig spilbar på en eller anden måde? God ud, Kasper. Får du den, Atlas? Kom, Chris. Kom, gutter! Få noget lyd! Hvem er det, vi dækker? Tag et skridt højere op og tag. Godt, Anton. Kom igen, det var det ikke Konstantin. Igen, Anton. Matar. Læg mærke til, hvor Chris ligger. Hvis han har trådt rigtig højt op, må der ikke være 20 meter imellem jer. Der står højere. De ligger for tæt på Asger. Kom, Vigan! Håndtempo! Sådan! Afsted! Theo, jeg elsker, du presser så hårdt. Kom, vi bliver op! Nora! Du har en mand herude! Ikke? Få Sylle derud, hvis ikke du selv tager ham! Kom, Yes, næste! Anton. Super, Anton. Kom, Chris. Hvad, Anton? Tak, Chris. Kom op, Stef. Kom, Chris, du gør. Ja, super.
Kom igen, Julius. Jogga! Ah, bra försök! Godt taget, Kasper. Syne! Pas på derude! Ikke? Det er flot læst, Matar. Tak, Matar. Anton, prøv at se, Asger træder op der, så træder du ind bag ham. Hvis Asger William, falder, så kan du skubbe op foran ham. Red Adam! Ja, det er sort. Red Adam! Ja, Christian. Gå Patti! Hitta Patti framåt! Kom ned! Fortsæt, Anton. Kom, hele vejen, fortsæt! Samman! Kom, vi kan bare fortsætte det! Yes, så lad os. Hvis du tænker. Anton skal hjælpe, drenge! Adam, Kalla! Godt, Atlas! Ja, Atlas, lækkert. Kom nu, gutter, vi er i gang! Atlas, bare spil bolden bagud! Vi kan ikke tage det. Kolla andra! Kalla Adam! Tak, Asger. Anton, Tacka! Ligan, op på 31'eren! Oliver, Kalla! Skub op! Atlas, kom. Adam! Fortsæt, Atlas. Kom, Atlas. Kom med! Kom med! Syne! Atlas, følg med, Atlas! Gå inåt! Inåt! Adam! Theodor, tag løbet i dybden! Kom, Atlas. Ej, kom igen. Kom! Anton! Här! Här! Ut! Så har brug for en pause. Jeg synes ikke, det ligner det specielt meget. Kom nu, gutter! Jeg synes ikke, at Atlas er syge nok på det. Utåt! Kom igen, Asger, kom igen! Følg med ham, Asger, følg med ham! Godt, Julius. Fredrik! Asger, vildt fedt tilbageløb, du laver. Kom, Nico! Kom tættere på! Det er godt, Matar. Det er rigtig dejligt, Matar. Godt, Anton. Anton, fedt, du kalder på den. Kom igen, Julius. Atlas, kom igen, dreng. Marianne, op og 3 gange. Nogenlunde tempo frem og tilbage til mig, og så op. Kom! Vägga! Snabbare här! Kom, Atlas. Meget mere forudseende. Godt holdt, Atlas. Dejligt, Atlas. Kom, næste! Jobba! Ta jobbet! Rigtig udmærket. Ja, stærkt, Matar. Brug krop, Matar. Theo leder efter nogle dybdeløb. Theo leder efter nogle løbdyb. Det er flot, at igen, Matar. Godt løst, Matar. Kom igen. Sker der? Det er jo for vildt. Kom, gutter! Få en mand hver med det samme! Hvem er det, vi dækker? Ømer! Bare gå herop! Ja, det er jo ikke. Det er vores afslutning. Godt, Asger! Godt kaldt, Chris. Jobban! Ja, Christian. Kom igen. Domaren! Chris. Domaren! Beslutningen er helt rigtig. Kom igen. Kom! Patti! Kom igen, snabbt ut! Nej! Siger, næste gang bytter vi. Yes, Atlas. Håll emot! Følg med, Julius! Släpp det! Så er kommet, Vigan! Kom nu, gutter! Vi er nede på flade fødder! Roger, gå in här!
Hey, drenge, der skal løbes meget mere derinde. Ikke? Vi render rundt og kigger på vores holdkammerater. Kom med. Træk dig ned. Tak. Nej, kom igen, Asger. Træk dig ikke. Kom Atlas. Freddan! Vänta mellan dem. Lukas! Inte bakom dem. Kom igen, Atlas. Vi står stille igen, drenge! Smuk Julius. Kom igen, Peter! Godt, Julius, det er Ja, godt. smuk Julius. Lille fedt. Lille tur. Det er flot, Julius. Og Kasper! Kom igen, Atlas! Julius, fremragende! Den skal være der! Der er opmærksom på de ledere efter en lang hold. Hey gutter, husk nu vores aftaler. Vi står helt stille. Men Siam, kan jeg bare bytte nu så, eller? Theodor, Anton, kom! Så brug for en pause. Hey. Næste gang. Det er det, klar. Ja, kom Kom med, Atlas. Atlas! Det er fint, Ron. Den op! Kom med, kom med. Godt, Asger. Kom! Sådan, Bravo. Så får du have kontrol. Sådan der. Kasper skal have muligheder. Lukas! Det er til ham, dreng. Ja, Kasper. Bravo. Kommer. Vi skifter. Kasper. Kom Nico, sammen ud. Gå frem! Du kan ta den där, Lukas! Du kan ta den därifrån! Där Lukas! Kom Vigan. Kom Willy. Hela vägen upp! Hela vägen upp! Nej, Atlas. Yes! Hvor du sej, Atlas. Kom igen! Hela vägen! Atlas. 1-0, ikke? Atlas, flot afslutning. Jo. Godt, Eddie. Fortsæt, Atlas. Kom. Yes, Eddie. At vi ikke kan spille de her kampe. Theodor, har du ikke nok med ham? Der er slet ikke noget, vi vil sige. Temperaturforhold, så vi spiller rød krop. Alle står bare helt stille. Vi spiller nu, der er ikke nogen, der løber rundt på tingene. Så jeg bare smelter ud, og så er det helt lukket på. Der er intet bevægelse. Der er ikke rent bevægelse på sekserne. Der er ikke noget bevægelse på toppen. Der er intet bevægelse. Der er intet lyd. Aflevering der. Ingenting. Hvor mange gange har vi vendt den her måde? Siam, skal han have hjælp? Men de må gerne... Ja, fordi vi ikke bevæger os. Vi står stille og bare står surmuler. Men det er sådan en... Ja. Så pis der, ikke? Han skal gå ind foran elveren, så elveren er opmærksom på ham. Og så skal han gå ind, så elveren følger med. Så er der plads til Asger. Diagonal bold, og så må Asger sidde over. Hvad tager Chris? Det bliver mål. Hvad tager Chris? Hvad tager? Det skal slet ikke træne. Den får 15 hvor meget plads vi har herude. Vi kan plads, den slår 3 skridt op. Der er ikke noget lyd, der er ikke nogen, der løber og spiller meget. Hvad tager Chris? Det bliver på mål. Vi laver alle sammen fejl, men så må vi spille op.
Nej. 4 meter fra mål, det der. Tak, Atlas. Kom igen, Adi! Op og videre! Godt, tråd op, Rocco! Spiller! Kom, Julie! Afslut, Julius. Ja. Rocco. Virkelig flot. Nej, jeg er ved at blive syg i hovedet, Theo. Jeg er ved at blive syg i hovedet. Jeg håber ikke, at vi ramme det mål der. Jeg forstår det ikke. Det vinder vi. Vi er så gode til træning. Ja, det er helt vildt. Det er helt vildt. Jeg forstår det ikke. Nej. Okay, Atlas. Kom med! Kom med! Rocco. Martha, følg med, kom! Hvis vi har brug for en pause, ikke kan løbe, så skal I sige det til mig. Vi må ikke stoppe op. Kom, Ja, Asger. ind på banen. Atlas, kom, du er der. Matar, ikke yderside. Bra, Steve! Kom igen! Kom ind, vi. Venstre bak. Koll andra! Tak, Matar. Ja. Blok, Ryan. Op og stå. Kom, videre, videre. Smart ass, det her. Ryan, kom her. Det er okay. Okay. Ja, sådan, Är det frispark eller straff? Sådan, kom næste. Kom då! Adam! Kom. Ryan, Atlas, Matar, I skal ikke stå 4 derude. Kom. Lettere ind af. Ikke på større, men det er ikke. For hvis der er en redder, så må der gøre det. Stå foran ham. Gør det bare. Adam! Kom igen Agila, kom igen! Drenge, op på hovedet igen, kom! Kom ud til pause, venner. Kom! Var har du ont någonstans? Överallt. Hej grabbar, kom igen, fokus där. 15 minuter kvar, bra halvlek. Skapar, jagar. Vem upp i ryggen till när de haffar. Vi kan inte låta backa ifrån spelaren till de kommer ladda upp på skott. Vi måste våga gå upp. Skit i domaren. Bara spela. Vi lägger energi på fel saker. Vi lägger energi på domaren. Sådan, Noah. När de har bollen sätts nästan lite högt upp. Sen att vi också. Måste rulla runt. Så kommer vi få fler lägen. Vi måste också ta jobbet. Kom, Vigan. Kom, tag et løb. Så forfra. Sådan. Våga hålla emot bollen. Så bare videre, Vigan. Håll emot. Spela tillbaka. Man ut på ett skor. Eller ställa upp. Försök bygga någon gång. Nästa gång utmana han. Vänta inte utmana, då kommer han veta att det ska bli. Variera lite. Och så bara positivt snacka. Gutter, kom med tilbage. Kom næste. Kom, fuck.
Nico, er du klar? Træk, godt træk med, så må du gå med. Mod. Kom, bror, for mig fem på. Kom Elias, vi skal med dig. Ja, bare stop. Nico, kom, han fik. Olli, kom en tur. Hey, ind i gas. Til, mega. Byta sida, William. Kom igen. Kom igen. Ryk op, Frias. Stærk, Julius! Flot, Julius! Stærk, Julius! Kom igen, lidt! Stærk, kæmpe! Jobba! Ja, roligt! Ja, smuk, Ryan! Helt roligt! Kom nu frem! Kom, Oliver! Ryan, over sig undskyld! Kom, gutter, skub dig fremad! Ligan! Kom igen, Christian! Ta lige på slagteri! Yes, Atlas! Læg op for langsomt Kom, der! Atlas! Kom næste! Mikkel Atlas! Forlæng! Okay. Stil jer klar til at modtage fra Kasper! Katja! Chris, bare bliv det område. Chris, prøv at se, hvor meget plads du har. Du kan altid blive modtaget. Chris, så må du meget gerne kalde på den, og bare bede om bolden. Du har rigtig meget plads. Læg efter dig, William! Stærk, Rocco! Kom, Rocco! Vær klar, Atlas! Vend op! Kom, Nis! I kan ikke vente til Queen. Kom, Riyad! Det er dejligt, Julius. Rolig, Julius, rolig! Ja, tak, Julius. Elegant spillet. Rigtig godt, Julius. Ryan, god tur derovre, ellers. Kom igen. Det er rigtigt, du prøver på. Kasper, du har gode løsninger. Vi skal ikke lave farlige løsninger. Godt lavet, Jakob. Jobba, en! Ja, stærk, Der er noget Julius. hjælp, gutter. Begge to. Nu er luk. Jeg skal lige finde ud af, om Yes. Kom igen, Asger. Kom på banen. Ja, godt, Julius. Fortsæt! Stærk, Matar. Chris foran ham. Chris foran ham. Bag den kugle. Bag den kugle, så du kan få en pasning der. Ja, kom igen, Julius. Kom igen. Godt! Bakom han! Inte samma! Kom, Ryan! Stærk, Ryan! Yes, Ryan. Fortsæt løbet, Chris og Atlas. Godt, Ryan. Kom igen, Atlas. Godt løb, ellers er de. Rolig, Rocco! Ja, Matar! Ej, den jinxede jeg ikke lige, den der. Det kan du ikke, den der. Ej, det var en stor jinx, det der. Atlas og Matar, det er virkelig flot spillet, dreng. Kom igen. Julius! Der skal du mere ind centralt, når Asger han er alene dernede. Der skal du sidde tættere på ham, når modstanderen er på vej Smuk, fremad. Ryan! Kom igen! Josef! Ydersen. Igen. Kom! Det gør vi til hele tiden. Vi bliver ved med at lave udsyd. Jeg forstår det ikke. Så hvad fanden sker der? Det er en fodbold.
De ser for meget Barca. Oliver, ta det lugnt Kasper, ta den! God idé med tanken. Men jobba, jobba! Kom Næste, kom! Riyad in i banan. Kom Syle. Rocco, find en let pasning der. Du har tid foran dig. Riyad in! Riyad! Bra här Gula! Kom Adam! Godt arbejde, Asger. Fedt, Asger. Godt lavet, ven. Godt, Julius. Kom med! Asger! Så fedt lavet! Atlas! Kom, jobba! Kom igen, Chris. Kom igen, Atlas. Ja, sig undskyld, at der skulle komme lige til at træde på ham. Vend op! Chef! Dommer, vi skifter også lige. Atlas! Skub op. Marianne som flot. Spela Sim! Ned og mød! Riyad! Riyad! Op på manden. Højere på. Din, Julius. Ja, Julius. Riyad! Den holder. Yes, Julius. Kom igen, Atlas. Riyad, kom igen! Orkar! Kom, hold tempo! Det er så flot, Asger. Kom igen på den sidste. Godt løst ellers dernede, Atlas. Asger, kom igen. Godt, Ryan. Følg med, Chris. Kom Riyad! Bra Riyad! Riyad! Kom nu! Adam, här på kanten. Du byter med Riyad. Kom Riyad! Kom Syle, kom! Syle, på den anden side af din mand hernede. Ikke? Sådan, godt lavet. Vent. Ømer. Du tager ind foran. Ja, det er en venstre ben. Ikke? Julius, lidt bag. Orkar du? Atlas, Ryan ude for preszonen, men vær klar nu. Ryan, vær klar her. Hold tempoet, gutter. Kom så op. Yes, Atlas, smukt. Lukas! Spela ikke til Kasbjørn! Få det i gang, få det varmt. Ja, fedt, Anton. Hvad tager det længere tilbage, ven? Stå med! Højre op, Adam! Ud! Atlas! Midten. Atlas! Bolden bliver spillet over i venstre side, så lader Ryan pres. Der er ingen grund til, at du presser både venstre og højre. Højre midtbane, ja. Men du skal være lidt mere centralt, Julius. Check.
Ja, fint. Matti! Kom! Anton, bredt! Bredt! Julius. Den lille træk derud. Så, hvad tager? Træk ud! Adam! Er det de spillere? Atlas! Kom gutter, tag den løb! Ja, Ryan! Det er flot! Sådan, Nora. Tak, Mathar. Lukas! Högre upp! Ja, det er fint, det er fint. Ja, kom då! Hold andra! Kom, Tyle. Ikke, der skal du være, min ven. Ja, Kasper! Siren, næste gang. Kom, Asger, du skal med over! Kom, Anton, skal med over! Kom, Tyle, kom. Fremad. Kom gutter, vi skal have nogle løb. Godt, Julia. Flot. Fuck, Anton! Ja! Kom igen, Anton. Kom igen. Pas på den, wow. Ja, godt presset, Julius. Siren. Så, vil du hånden? Ryan, ned på midten med dig. Ned på midtbanen sammen med Julius. Venstre dig, Julius højre. Og Atlas og Theodor og Ryan, husk, det er mandet nu. Resultatet skal holde. Ja, Ryan. Sådan, Ryan. Yes, Ryan, det er godt set. Kom, Atlas. En vej, Atlas. En vej. Godt lavet, Atlas. Det er okay, Atlas. Godt, Benny. Ja, Julius. Kom igen, Julius. God afslutning, Julie. Theodor, der skal du være klar til at angribe den bold. Atlas, kom. Okay, Julius. Følg med ned, Julius. Hele vejen ned, Julius. Ja, stærkt. Yes, Er du sej, Asger? Ja! På boldstæm, kalder på Sej, boldstæm. Asger. Kom nu helt til gør, mand. Fucking fedt, Asger. God, Asger. Nej, det er fint. Far. Skal jeg have din taske med? Jakob! Zdjęcie wam prosimy. Jo, vi skal have et billede alle sammen. Hugo, inden du skifter, lad os lige få et billede. Paula, zrób zdjęcie. Where is our photographer? Venner. Hjælp, se Asger. Julius, Ryan, du skal mere ind centralt. Skal du hjælpe Julius? Og så er det tilbage til Theodor og Atlas. Ej, Så er klar, blandt andet på sådan en bold. Derfor vi står og kigger. Free transport. kom Julius. Rocco, når Julie har bolden der, med det samme falder du 2 meter, så vi har en ordentlig distance imellem os. Vi kan ikke lave de pasninger på de små distancer. Godt, Ryan, det der. Der er plads til Theodor. Godt, Atlas. Godt, Anton. God, Anton. Igen, Theodor. Upp! Kom, Anton, kom, Upp! Anton. Godt.
Adam! Hvor er det flot målmandsspil, Kasper! Anton! Helt ud! Anton, meget hurtigt ud. Det er godt, du kan godt løbe bagland. Kom så! Bold, Kasper! Du får det, Atlas! Og løb til jo! Her er første berøringerne, drenge. Det skal vi gøre ordentligt. Kom, Theodor. Godt, Ryan. Bravo, Julius. Bravo, Julius. Tilbageløbet, venner. Gå, Adam! Væk jer! Kom igen! Godt tænkt, Dan! Julius! Josef! Fedt tilbageløb! Gå, Adam! Kom! Væk jer! Kom, Julius, kom! Godt, Julius, kom! Det kan vi lige tage. Tak for det, dreng. Anton, væk fra mig. Det er hjemmespillet. Kom for sent, han var i Olsgaard. Tilbage, Theodor. Kom, Julius, tilbage. Det skal alligevel. Det er så god kamp, drenge.